We're gonna skate to one song only. Her er Team 4 med vores kreative indslag, og i den her opgave havde vi valgt Dansk Folkeparti. Og vores første spørgsmål, det lyder så, hvad er Dansk Folkepartis holdning til Danmarks deltagelse i EU-samarbejdet og medlemskab af EU? Og Dansk Folkeparti, de er modstandere af den europæiske union, og de har et begrænset samarbejde i handels- og miljøpolitik. Og EU's lovgivning, der må ikke være lex superior i forhold til dansk grundlov. Og deres handelspolitik, det er, at Dansk Folkeparti, de ønsker at bevare den danske krone. EU-medlemslandenes økonomier er for forskellige til at have fælles valuta. Fælles valuta kræver ensrettet finans- og arbejdsmarkeds- og skattepolitik, samt en ensretning i forhold til sociale ydelser. Den øgede økonomiske centralisering er et skridt imod Europas forenede stater. Med medlemskab af euroen vil Danmark ikke længere kunne føre sin egen pengepolitik, og Nationalbanken vil ikke længere være i stand til at justere den danske rente. Den danske økonomi er solid i forhold til resten af Europa, og mange EU-lande er langt hårdere ramt end Danmark af finanskrisen. Det er blandt andet et udtryk for, at euroen ikke har haft en disciplineret effekt. Tværtimod har udstikken til hjælpepakker fra EU bidraget til, at regeringer som eksempelvis den græske har kunnet fortsætte med at føre en uansvarlig økonomisk politik. Sverige er derimod et glimrende eksempel på, at man ikke kan klare sig, at man fint kan klare sig uden euroen og en fastkurspolitik. Som der står i den her artikel, har Danmark ikke lyst til at føre en direkte fælles handelspolitik, specielt hvad angår euroen, som kan gøre det nemmere for landene at handle gennem EU. Det er DF imod. Samtidig vil det betyde, at Nationalbanken ikke længere vil kunne nedjustere eller opjustere kronen, da den er bundet til euroens realværdi. Og deres miljøpolitik. EU's miljøpolitik dækker over forskellige områder, blandt andet bestemmelse af mængderne af farlige kemikalier i industriprodukter. Og deres kerneområde, det er at bevare og beskytte og forbedre miljøet, beskytte menneskers sundhed, udnytte naturlige ressourcer med forsigtighed, løse regionale og globale miljøproblemer. Opgave 2. Hvad forstås ved social dumping? Hvad er partiernes bud på en eventuel indsats? Social dumping i forhold til Danmark er, når der kommer arbejdskraft fra andre lande, hvor denne arbejdskraft ikke overholder danske lov og regler i forhold til arbejdsmarkedets reglement. Et eksempel er, at der kommer ulovlig arbejdskraft til Danmark, primært håndværkerarbejde, hvor den udenlandske arbejdskraft arbejder billigere og under den danske mindsteløn, og i de fleste tilfælde ikke uddannet på det følgende fagområde, og betaler højst sandsynligt ikke skat. Hvad mener vi? Først så har vi lavet nogle tanker omkring social dumping, så jeg læste det op i notatform. Usikkerhed omkring det kvalitetsmæssige, arbejdsløshed i deres eget land, samtidig med at vi har mange ledige i DK, anvendelse af ulovlig udlandsk arbejdskraft, forståelighed for at de kommer til landet, eventuelt sidste udvej, umoralsk skal betale til en som ikke betaler skat eller har arbejdstilladelse. Og der har vi så skrevet op i en større sammenhæng. Den generelle holdning til emnet er, at vi mener, at hvis man hyrer en udenlandsk arbejder til f.eks. at bygge en carport, så vil der være stor usikkerhed omkring det kvalitetsmæssige. Plus der er stor garanti for, at de ikke er medlem af en garantiforening, f.eks. byggegaranti. Samtidig har vi også den fælles holdning, at det er umoralsk og uetisk over for Danmark, når man har i tankerne, at der er så mange ledige i Danmark. For ikke at glemme den udenlandske arbejder højst sandsynligt ikke bidrager til det danske skattevæsen. På den anden side har vi forståelse for deres situation, hvor der i de fleste tilfælde ikke er mulighed for job i deres eget land, og de har ikke mulighed for at få understøttelse, som f.eks. kontanthjælp og hjælp fra det offentlige. Derfor kan det være sidste løsning for udlandsarbejderen at komme til et land som Danmark for at få noget arbejde og mulighed for at kunne forsørge sin familie. Samtidig skal man kunne skelne forne på bukkene, da det ikke er alle, som kommer udefra, som arbejder ulovligt. Vi har en forestilling om, at mange danskere har den indstilling til udlands arbejdskraft.
Spørgsmål nummer 3. Hvad er partiernes holdning til euroen, den fælles mønthed? En af DF's førende politikere, Morten Messerschmidt, har udtalt: hvordan kan man kalde euroen stærk, når de største euroøkonomier end ikke kan leve op til optagelseskravene? På det økonomiske marked er det for tiden en reel vurdering af, at euroen ikke vil overleve. Det skyldes både erfaringer her i den aktuelle krise, hvor euroen har klaret sig dårligt, men også et overordnet vurdering af, at medlemslandenes økonomier simpelthen er for forskellige til at kunne kobles sammen i så nært et samarbejde, som et valutasamarbejde kræver. Han beskriver i denne forklaring, at han er utilfreds med anvendelsen af euroen, hvor han nævner, at nogle af de største EU-lande ikke lever op til optagelseskravene. Og vi tolker dette som, at euroen er en ustabil valuta.